Okay. Hej og velkommen til det her afsnit. I dag der skal vi snakke om sociale arrangementer og fællesskab her på Frederikssund Gymnasie. Og til det har vi simpelthen 3 formænd med fra 3 forskellige udvalg. Vi har Dorete med, og Shahad og Thomas med. Har I lyst til at præsentere jer selv? Ja, det kan vi da godt. Jeg hedder Dorete, og jeg er formand for festudvalget. Jeg hedder Shahad, og jeg er formand for elevrådet. Og jeg hedder Thomas, og jeg er formand for caféudvalget. Og så kan vi starte ud med sådan, hvorfor valgte I at blive en del af det her udvalg, I er en del af? Jeg kan godt starte. Jeg valgte at blive en del af festudvalget, fordi jeg synes, det var en god mulighed for at kunne komme ind og lære nogle andre mennesker at kende. Og så kan jeg bare godt lide nogle gode fester, så tænkte jeg, at det vil jeg gerne bidrage til. Yes, jeg valgte elevrådet, fordi at, jeg gerne ville have indflydelse på, hvad der foregik her på skolen. Og så er det jo altid dejligt at lære nye mennesker at kende. Og da jeg startede på gymnasiet, der ville jeg gerne, jeg er ikke den mest skoleglade dreng, så jeg ville ligesom også gerne have noget til at supplere skolen med. Og så var caféudvalget, der var festudvalget, og så stod den lidt mellem de to. Så valgte jeg så caféudvalget, fordi jeg synes, det virkede lidt mere som noget for mig. Ja, og så sådan, hvad laver I i jeres udvalg? Sådan, vi prøver at starte med caféudvalget. Hvad laver I sådan? Jamen i caféudvalget, der står vi for de 6 caféer, der er om året, som er en fredag eftermiddag, hvor det ligesom er et arrangement, hvor alle elever på skolen kan mødes, og man kan drikke en øl, hvis man har lyst til det, eller en sodavand. Og formålet med café er egentlig bare, at man ligesom får set alle ansigter, der er på eleverne på skolen, så man ikke er så langt fra hinanden mellem årgangene. Og det er egentlig bare de her 2 timer, hvor folk ligesom kan komme og gå, som de har lyst til, og så er der nogle forskellige aktiviteter. Der er ikke rigtig nogen store krav til caféudvalget. Og elevrådet? Jamen altså, vi har alle de her elevrådsmøder her, jeg ved ikke hvor mange, vi har ret mange, hvor vi ligesom snakker om det, vi er enten utilfredse med på skolen, eller det, vi gerne vil have oprettet her på skolen. Ja, og i festudvalget, der arrangerer vi alle de fester, der er i løbet af året, og så bestemmer vi jo så, hvad temaerne skal være, og hvordan vi skal pynte op. Og nu har vi også her i februar, kommer der en kæmpe stor campuskoncert, og der er det så også os, der vælger kunstneren til den. Så man har jo mega meget indflydelse på, hvordan festerne ligesom skal forløbe sig og sådan noget. Ja. Og sådan ved siden af det, altså for eksempel mellem café og festivaler, har der i lang tid foregået også sådan et samarbejde om nogle andre aktiviteter. For første gang i år, var det for 2 uger siden, der fik vi stablet et julebanko på benene, som var ligesom mellem udvalgene. Så der foregår også meget internt, hvor vi hjælper hinanden, så det er ikke så opdelt i de forskellige udvalg. Ja, i begge udvalg er fokus primært på bare at skabe så meget sammenhold på tværs af årgangen som muligt. Og af vores egne erfaringer, så har det også bare været, at man har størst mulighed ved at snakke med nogle nye mennesker, hvis man er til det samme arrangement, og har mulighed for at blive blandet. Ja, og jeg tænker også, at der må der ligge okay meget forberedelse bag det. Ja, det gør der bestemt. Altså, det er jo alt fra, hvilke drinks skal der være i baren, til hvilket pynt, der skal hænge hvor og sådan noget. Så men det er jo hyggeligt. Altså, vi er jo mange til det, så ja, det er virkelig hyggeligt. Ligger der sådan, bruger I meget tid på forberedelse sådan, i de forskellige udvalg, eller er det sådan også bare meget hygge, når det sådan er forberedelse? Vil du sige noget? Ja, altså i elevrådet, der har vi en dagsorden, så der er nogle punkter, vi skal gå igennem, og så de ting, vi snakker om, det går vi så videre med, så sådan, vi planlægger ligesom, hvad vi skal og hvad vi ikke skal. Okay. Ja, og et café, det er jo 2 timer, det drejer sig om, og vi er både i fest og caféudvalget er vi lige under 20 mennesker, tror jeg. Så i caféudvalget, der plejer vi egentlig bare at have et møde i den forløbende uge, og så fordeler vi nogle roller. Så til café, der er det ligesom, det er ikke så stort et ansvar, du får selv, fordi du kan dele rollerne ud på så mange forskellige. Ja, det kan jeg jo mening. Og sådan, har I fået det ud af det, som I håbede? Nu går I jo alle sammen i 3.G, så sådan, I har jo været med i udvalget okay længe, gætter jeg på. Og har I sådan fået det ud af det, som I håbede? Ja, bestemt. Altså, jeg har helt klart fået nogle relationer til nogle fra de andre årgange, som jeg nok ellers ikke havde snakket med. Så jeg synes virkelig, det er en god mulighed for at få nogle sådan lidt anderledes forhold og nogle rigtig hyggelige relationer til nogen, man ellers måske ikke lige havde nået ud til. Og så noget, der ligesom overraskede mig, det var, at i et udvalg, det er ikke kun
noget, du laver i skolen, når du deltager i et udvalg og bliver medlem, så medfølger der ligesom også nogle aktiviteter uden for skolen. For eksempel er der julefrokoster og påskefrokoster, som julen bliver sat i gang. Så det gør ligesom, at det ikke kun er skolen, du deltager i et udvalg for, men også hyggen med de andre medlemmer. Ja, det er virkelig meget det sociale. Ja. Og det er virkelig rart. måske kendetegnet for jer, så jeg ved ikke. Jamen altså, man danner jo rigtig mange nye relationer, Ja. og man danner også relationer til lærerne og til ledelsen, fordi man ligesom går videre med de her ting, man gerne vil have ændret på. Og som Thomas sagde, så har vi jo også, vi havde julefrokost her den anden dag, og vi har nogle arrangementer, hvor det ligesom styrker vores fællesskab endnu mere. Ja. Ja, så alt i alt, så synes jeg også bare for alle udvalgene, altså sådan, når man starter som første G'er, så er det meget rart det der med, at fordi det hele kan være meget nyt og svært, og hvor passer man ind. Så det er jo en meget god mulighed for at finde et sted, hvor der ligesom er nogen, der er interesseret i, og at man er en del af noget og sådan noget, ikke? Jo, Ja. det er også sådan en god måde. Også fordi, at som du siger, alle udvalgene bliver blandet sammen. Sådan, nu er jeg en del af SoMe, og vi bruger rigtig meget jer også på SoMe, og sådan, til sådan, også for brandet de forskellige udvalg. Så sådan, man har meget med de forskellige udvalg at gøre, og Fest og Café, de har også noget partybus, er det ikke noget med det? Det har været en tradition. Ja, så sådan, man kommer meget hinanden ved på tværs af udvalgene, har jeg en god idé om. Men kan det til tider være irriterende at være med i et udvalg? Altså når man går der efter en gymfest og lige skal tage sig sammen og få ryddet det hele op, så kunne det måske være federe at ligge derhjemme i sin seng. Men altså, det er jo hyggeligt, og jeg synes, der er helt klart flere positive sider af det, end der er negative, fordi man hygger sig virkelig meget, og det er jo dejligt. Altså, jeg synes ikke rigtigt, der er noget irriterende ved det. Altså, jeg kan godt forstå, hvad Dorete mener, at sådan, det kræver nok lidt mere at være en del af café- og festudvalget, fordi der er så mange ting, man skal gøre. Men med elevrådet, der er det mere stille og roligt, og så sidder vi bare ned og snakker og får hygget lidt. Ja. Så synes jeg også ofte, altså det her med, at der er mange, der påpeger, for i hvert fald i café- og festudvalget, rengøring som det negative, så bliver det ofte lavet om til noget sjovt, fordi at, igen, vi er jo så mange i udvalgene, så at gøre rent 20 mennesker, det er jo ikke det værste pligt, du kan få i verden, fordi I kan jo bare gå og hygge og høre noget musik, imens alle de har det sjovt. Ja, så er man måske lidt småfuld stadig, og sådan, så det er jo, altså man hygger sig jo, det er sådan lidt fjol stadig. Ja, jeg tænker også, at det handler om at gøre det til positive ting, frem for at gøre det negativt. Bestemt, altså det er uden tvivl, hvad man gør det til. Ja. Ja. Det eneste, der måske nogle gange kan være, det er når man skal strukturere og planlægge noget ved siden af en skole, og man ligesom skal finde tid til begge dele. Fordi at nogle gange, for eksempel som forperson, så kan det godt tage lang tid at skulle have struktureret alle møderne og temaer og hvad der ellers skal komme i. Ja, det kan jeg virkelig godt forstå, sådan at skulle både have skole, 3.G og så strukturere fester og caféer. Men hvor meget fylder udvalgene egentlig sådan her på Frederikssund Gymnasie, sådan i hverdagen og sådan blandt eleverne? Og sådan? Har I et indtryk? Det er perioder, tror jeg, for festudvalget. Altså så den måned for eksempel, eller de uger op til en gymfest, så fylder det jo selvfølgelig mere, fordi der er nogle ting, noget forberedelse, der skal laves. Og så, altså det er bare op til et fælles arrangement, så fylder det. Men ellers så er det sådan lidt, så går man bare lige og siger hej på gangen til medlemmerne og sådan noget, så det er jo meget hyggeligt. Ja. Altså, det fylder relativt meget, vil jeg sige, i elevrådet, fordi at vi mødes jo nogle gange, eller så kommer de andre medlemmer op til formændene og fortæller, hvad de gerne vil have på dagsordenen, eller hvad de gerne vil have, vi går videre med til ledelsen. Så det er sådan lidt hele tiden. Ja. Jeg er helt enig. Der er ikke så meget der. Og sådan, jeg tænker også, det er en stor forskel sådan, fra folkeskolen. Sådan det der med, fordi for folkeskolen, særligt elevrådet i hvert fald, der har du ikke super meget indflydelse. Der er det lidt sådan noget, de sætter op for, at det måske lidt ligner, at man har indflydelse, men der skal virkelig meget til, at man ligesom får noget igennem. Hvor at elevrådet her, der har du stor indflydelse. Og jeg tænker også, at de andre udvalg, det er jo også noget, sådan, der bliver bygget op, fordi det er der jo ikke i folkeskolen. Nej, altså man kan jo sige, det der er anderledes, det er, at vi kan få kørt en masse ting igennem, og få lavet en masse ting, som lærerne ikke har noget indflydelse på, og faktisk ikke ved bliver etableret. Fordi at hvis vi elever, også i udvalgene, i alle 3 udvalg, ikke selv organiserer det, vi stod for, så vil det ikke være en ting. Fordi at der foregår ikke særlig meget forbindelse mellem lærere og elever i vores planlægning og vores hverdag som del af udvalget. Det er meget selvstændigt. Ja,
Ja, altså vi så også blandt andet, nu har vi i år for første gang, ja, som sagt, lavet det der bankospil, og det var jo også noget, vi som elever mærkede, at der kunne være en lyst til blandt eleverne, så derfor så tænkte vi, okay, nu prøver vi os her, og det endte jo med at være en kæmpe succes, så altså det kan sagtens, man har indflydelse, hvis man... Og så sådan, som noget af det sidste, så vil jeg høre, om I sådan, har mødt og lært folk fra andre årgange at kende meget i løbet af de her sidste 3 år. Det vil jeg helt klart sige, at vi har gjort i hvert fald i elevrådet. Men den er ligesom de her relationer til både første, anden og tredje G'erne, som jeg ikke tænker, man ville have gjort, hvis man ikke ligesom havde de her udvalg. Så sådan, det er meget sådan, man siger hej på gangene og stopper op og snakker med dem. Ja. Det jeg også ligesom føler, det er, at alle, når de starter i første G, har lidt tankegang om, at der er stor afstand mellem de forskellige årgange, og når du starter som første G, så er du bare alene. Og det føler jeg lidt ligesom, de her udvalg, de åbner et brud på, fordi at vi er jo tvunget til at være sammen på tværs af årgangene, og så bliver det lidt mere tætte relationer end bare, og det er ham fra 3. G, så ligesom, når vi går i udvalg sammen, vi laver de samme ting, og så bliver afstanden mellem årgangene ikke så stor, som den havde været, tror jeg, hvis man ikke var del af det udvalg. Ja, og det er jo folk, man deler nogle fælles interesser med, så sådan, det er jo sådan en lille hyggelig klasse eller sådan noget, når man er sammen. Man tænker ikke på, at der er forskel på alderen, fordi så er der nogen, der måske har været på efterskole, eller et eller andet. Altså sådan, i sidste ende, så er der ikke en stor forskel alligevel, så det er helt fint. Man har jo også et tilfælde, hvor der kan jo godt være 4-5 år imellem en 3. G'er og en 1. G'er, der kommer direkte fra folkeskolen, og i et medlem, der tænker man jo ikke over, at det er 2 personer, der er 2 vidt forskellige steder, så det bliver meget en stor klynge. Ja. Tak fordi I gad at være med, og tak fordi I så med, og så ses vi bare i næste afsnit.